styre det med skinnerne og vinder og peger, ikke? Ja. Du stiller hende lidt til højre. Ja.
Venstre kan lukke en gang til. Ja. Det er jo bare for stor. Ja, ja. Tag ud igen. Skrig igen.
man er lidt for meget, når man bliver i højde kontakt. Men lad være at lade hende løbe, når du vil gøre det mere. Ikke løbe. Du ser venstre skænken, ikke? Rolig først. Rolig først. Skridt, hvis ikke hun ligesom hører efter, så må vi få ned skridt. Thank you.
det var godt.